det er roligt. Du skal sige, værsgo, bedstefar. Hvad så nu? Ja? Og hvad laver bedstefar så? Tror du, bedstefar sover med babyerne? Skal jeg så sove? Og du skal også sove. Hvad sover du? Jeg er vågen. Er du vågen? Det er jeg også. Altså, så er babyen også vågen nu? Baby. Baby. Ja, baby vågen. Baby vågen. Det var godt.